himlen, og jeg beder dig for Jamina. Jeg beder dig om, at du vil velsigne hende. Jeg beder dig om, at hun får lov til at opleve dig på en særlig måde. Hjælp hende til at åbne sit hjerte for dig. Og forstå, at hun er elsket af dig. Forstå, at du elsker hende. Du accepterer hende, som hun er, når hun åbner sit hjerte for dig. Jeg beder dig om, at hun åbner sit hjerte for Jesus. Og ønsker at tro på ham. Ønsker at følge ham. Ønsker at opleve, at han bliver hendes ven, og hendes hjælper og hendes frelser. Velsign hende. Velsign hende i skolen. Velsign hende i fremtiden. Du har planer for hende. Velsign hende her. Hjælp hende til at komme nær dig, så hun følger dig og gør det, der er din plan i hendes liv. Det beder vi dig om i Jesu navn. Giv hende gode kammerater. Giv hende rigtig gode kammerater. Kammerater, som også er dem, der vil leve efter dine principper. Det beder vi dig om i Jesu navn. Amen.